Vi befinder os i det nordlige Jylland, nærmere bestemt på Limfjordsøen Fur. I dag der skal vi hele øen rundt. Det er en tur på godt 23 km, og Fur er jo en sand naturperle, så jeg er ret sikker på, at den her tur den bliver både smuk og spændende. Som nævnt af Iben er vi taget en tur til Fur. Fur ligger i Limfjorden i det nordlige Jylland, og den eneste vej til Fur går via færge fra Salling, der ligger syd for øen. Der er ca. 750 indbyggere på Fur fordelt på godt 450 adresser. Dertil kommer ca. 500 fritidshuse. Alle de oplevelser Fur byder på er fordelt på 22 kvadratkilometer. Flere steder i rejseguider og lignende kan man læse, at Fur er en af de mest eksotiske øer i Danmark. Fur byder på nogle flotte attraktioner i naturen, som vi ikke kan finde mange andre steder i kongeriget. Vores tur rundt på Fur går langs kysten. Strækningen er på ca. 23 km i det afviklende terræn. Vi går mod uret og besøger de seværdigheder, der ligger langs med vores vandrerute. Normalt ville vi kunne gå turen rundt på Fur på 4-5 timer. Men vi skal nå at filme undervejs, så turen tager lidt længere tid for os. Og så har vi på vores tur rundt lavet aftaler med et par spændende mennesker, som vi møder senere i udsendelsen. Iben supplerer her med lidt flere spændende oplysninger om Fur. Fur er kendt for sine dramatiske moler og klinter, der strækker sig langs kysten som naturens egne kunstværker. Øen er også kendt for ølbrygning, for fossiler og for landskaber, der er så idylliske, at tiden nærmest står stille. Her, først på turen, tager vi et kig ud over det, der hedder Gammel Havn. Det er svært at se i dag, men i en svunden tid har været en livlig aktivitet. Man etablerede havnen i 1911, fordi det var praktisk at have en lille havn her ved Kolding Kilde. Her kunne fiskerne så gå ind og losse deres fangster. Der var dog et stort problem. Vind og vejr fik konstant havnen til at sande til. I midten af 1950'erne besluttede man at lukke den. Den røde bygning, der er et tidligere bundgarnshus, er i dag indrettet som et lille museum for stedet. Kægt går det igen derudad, skridt for skridt. Vi passerer et bådebyggeri, og det har gjort Iben nysgerrig. På en ø som Fur har man naturligvis sit helt eget skibs- og bådebyggeri. Og jeg synes da lige, vi skal se, om ikke der er nogen indenfor. Mens vi zigzagger mellem både, der har set bedre dage, og forskellige maritime byggematerialer, så nærmer vi os bådhallen. Og her er Niels i fuld sving og helt alene ved at gøre en mast klar. Hej. Hej. Du ser ud til, at du er travlt optaget. Ja, Ja. jeg skal lige have den her mast rigget af. Ja, Den er lige knap 18 meter lang, så det er jo lidt af en pind. det må man sige. Den fylder da godt herinde. Ja, ja. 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 Og du går og hygger dig her i skibs- og bådebyggeriet. Ja, Ja. Hvor længe har du gjort det? jamen, det har jeg snart gjort i 40 år. Sådan, så du ved, hvad du Ja. går og laver? Ja, men vi er jo stadigvæk tilflyttere jo. Okay, ja. Hvor mange år skal man bo på Fur for? Det ved jeg. Det er Nej. sådan et par generationer før, det er over. Ja. Men går du alene her til Ja, daglig? stort set ja, men i starten der havde jeg 5 mand her. Men det er så sådan set gået tilbage, og jeg kunne ikke rigtig tjene penge ved det. Så der, det går jo bare at blive mig selv, så kunne jeg tjene penge. Ja. Så det er ikke lige, men altså, jeg har altid haft nok at lave, stort set. Ja. Men det er jo noget af et håndværk, kan jeg se, når jeg kigger Ja, her ja. på masten og med alle de Masten, reb, du det skal er- holde styr på. Der er noget at se til. Ja, den er jo 35 år gammel nu, den mast der. Og den skal så pilles ned og gøres i stand, eller? Ja, så kan han tjekkes, ikke også? Og så kan han jo selvfølgelig over igen, jo. Ja. Ja. Ja.
Men jeg har jo set, at du også du har lavet redningsbåde til Georg Stage, blandt andet. Ja. Ja, det var i 98. Det var lidt, 88. Ja. Så det er ved at være nogle år siden. Ja. Det lyder også som en større opgave. Jo, men det er jo ganske almindelige travaljer, så det er ikke så specielt ved det sådan. Men det er nogle pæne både jo. Ja, det er det. Fiskeriet på Fur har kendt bedre dage, og derfor er Niels gået fra at have 5 ansatte til 0. Masten, han er ved at række til, tilhører hans egen træbåd. Der er ikke mange kunder i butikken mere, men Niels er glad, som han har det. Han trives godt på Fur. Det her har været dejligt sted for os. Vi boede sådan set op midt på øen først, og så kom vi herned og bo. Det var sådan lige, så var det sådan nede på plads. Ja. Vi er ikke nogen, der kan bo i en skov eller ned bag ved klipper, så vi skal have nogle vider. Ja. Helst 3 horisonter. Ja. Men I har jo også en fantastisk flot udsigt ud over havet, og nu så vi jo solopgangen i morges. Det var jo så flot. Ja, ildrød. Ja, det var fantastisk. Det var flot. Ja, det var flot. Jamen, tusind tak, Niels. Det har simpelthen været så spændende at besøge dig god her. tur. Og ja, tak skal du have. Tak. Ja, i lige måde. Efter afskeden vender vi dog hurtigt tilbage igen. Nogle gange har vi bare for travlt. Jeg var lige ved at glemme, at vi havde puttet sådan en mikrofon på dig. Nå ja, for pokker da. Det må du da hellere tage med. Tak for det. Vi forbliver i det maritime. Havnen er så ubetinget Furs hovednerve til fastlandet. På havnen støder vi på en ganske interessant bænk. Man kan godt kalde det en læsebænk. Iben læser højt. Sommer og vinter og høst og vår. Du bliver glad i dit sind. Se en kutter stå ind og lægger sig smidt til kaj. Nå, det var ret fint, synes jeg. Men hvis jeg nu sætter mig her, så ved jeg ikke, hvordan det der skilt det lige passer ind. Inden vi når at blive fjernet som kabysaffald, så skynder vi os videre. For nu skal vi kigge lidt på det, en havn normalt bruges til, nemlig liggeplads for både. I havnebassinet ligger blandt andet et fint gammelt træskib, og her har skibsbygger Nielsen, vi lige har besøgt, selvfølgelig en finger med i vedligeholdelse og istandsættelse. Prøv lige at se de flotte træskibe, der ligger her. Godt nok imponerende. Jeg ved, om det er noget af det, Niels han har været med til at lave. Det kan jo være. Noatun hedder det. Jo, se lige, der står Fur, skibs- og bådebyggeri her. Så det må være Niels, der har været med til at lave det. Det var noget meget sjovt. Igennem tiderne er der blevet landet tonsvis af fisk, muslinger og østers på Fur. Dengang lå kutterne side om side i havnen. I dag er der ganske få erhvervsfiskere tilbage. Til gengæld har lystfiskeriet for havnen i Fur nyt stor fremgang i de senere år. Så i turistsæsonen er der stadig livlig aktivitet på havnen og langs Furs kyster. Især fiskes der efter hornfisk og havørred. Men vi ser ikke nogen fisk på havnen i dag. Besynderligt nok vil vi om lidt støde på fisk et helt andet sted, nemlig oppe på land. Niels, jeg synes måske, der er gået lidt fisk i den her oppe foran kirken. Kan du fortælle lidt mere om, hvad det her det går ud på? Fiskene foran kirken er et pudsigt unikt påfund på Fur. Hvert år, når turistsæsonen nærmer sig sin afslutning, bliver de mange fisk samlet foran kirken. Her udgør de, hvad man kan kalde en slags pausefisk. For i turistsæsonen tjener de et formål med at skilte foran forretninger og attraktioner rundt omkring på øen. Og hvert år i maj er pausen slut, og så bliver fiskene igen fjernet fra kirken og sendt ud til deres pladser på Fur. På vej ud af Nederby møder vi en fisk, der ikke er sendt på pause ved kirken endnu. Hvad, Niels? Ved du, hvilken fisk, der aldrig sover, selv når det er nat? Autofisken.
Efter vores tur nu rent faktisk gik en lille smule i fisk, så bevæger vi os op i Nederby, hvor vi finder Furs Museum. Her skal vi aflægge en ganske kort visit. Vi skal lave en aftale med geologen på museet. Museumsinspektør og seniorforsker Bo Pagh-Schulz vil senere i udsendelsen fortælle os om Furs unikke geologi. Det vil ske ude på øen, men lige nu går vi ind på museet for blot at hilse på. Her tager vi lige mange millioner års historie på ganske få sekunder. Og der er det jo altså sådan, at vi står i en bakkeryg, og jeg skal overbevise om, det er en havbund. Og det er simpelthen sket ved, at Afrika har udøvet et massivt pres på Europa. Det her, det kunne være et hav, og så sker der altså den, at landmassen går op, så går havet væk, men havbunden forbliver. At den så også lige er blevet nydeligt krøllet af istiden, det gør bare, at det bliver til en landskabskultur. Så den lynhurtige version af, hvad der er sket de sidste mange millioner år, det er altså løftet og krøllet. Efter vi har fået aftalen på plads, så bevæger vi os videre ud på ruten. Lige her møder vi en broget forsamling på 4 ben, der muligvis alle synes, at det er fedt at være et kreatur på Fur. Der er i hvert fald så stille her på Fur, at man næsten kan høre græsset gro. Og vi møder naturens skabninger i alle størrelser. Landskabet er meget betagende. Se og nyd blot denne udsigt ud over Engelstør Odde. Det smukke landskab, vi kigger ud over, befinder sig i den sydlige ende af Færker Vig, som vi om lidt vandrer videre langs med. Det er en stille dag, perfekt til vandring. Vandet er helt fladt, og solen skinner ned på os fra en skyfri himmel. Stranden her ved Færker Vig er et fantastisk sted at gå tur. Vi nyder både tur og natur i fulde drag. Vi nærmer os nu den nordøstlige del af Fur. Nord for Færker Vig ligger Færker Odde, der gemmer på en dramatisk historie fra 2. verdenskrig. I området omkring Færker Vig fandt der under krigen adskillige nedkastninger sted af forsyninger til den danske modstandsbevægelse i det nordlige Jylland. Englænderne kastede mange containere med forsyninger ned til modstandsbevægelsen over hele Danmark. Det foregik mest over land, men nedkastningerne her ved Færker Odde var helt specielle, da containerne blev kastet ud over vand i stedet for land. Det har været et sikkert nedkastningssted, godt gemt for tyskerne under krigen. Alene i 1945 har man kendskab til over 20 nedkastninger i området. Jeg tror ikke, det er en, du skal spise, Niels. Ja, her kunne man godt komme med en giftig bemærkning. De næste kilometer går vi langs med Furs nordkyst i retning mod vest. Terrænet begynder at stige, og samtidig bemærker vi mange fritidshuse i landskabet syd for os. Et par kilometer fremme tager vi et kig ud over Langsted Huller. Landskabet her har rejst sig til ca. 20 meter høje klinter og slugter skabt af erosion, der fører ned til vandet. Et flot landskab skabt helt tilbage i seneste istid. Hvor I snakker, var. Her får vi endnu en hilsen fra de lokale drøvtyggere. Her. Der er en, der er snaksalig i dag. Eller måske skal jeg bare gå min vej.
Efter besøget ved Langsted Huller afviger vi fra den oprindeligt planlagte rute langs med kysten. Vi har valgt at gå ind på Fur for at besøge og filme nogle seværdigheder. Og dertil skal vi holde vores aftale med Bo P. Schultz fra museet, der skal gøre os klogere på Furs helt specielle geologi. Nu skal vi kigge på det, der har gjort geologien på Fur verdenskendt. Moler fra Fur indeholder ikke blot uendeligt mange fossiler fra millioner af år tilbage, men moleret indeholder også vulkansk aske, der gør den helt unik i sin egenskab. Så i det, de fleste nok vil kalde for en grusgrav, har man siden 1920'erne brudt moler fra Fur. Moleren er særdeles velegnet til isoleringsmateriale og til letvægtsbeton. Ikke blot anvendes moleret i industrien, det bruges også til noget så jordnært som kattegrus. Der bliver stadig brudt moler på Fur, der eksporteres til hele verden. I de senere år er der opstået en diskussion om, hvorvidt udvindingen påvirker miljøet, men indtil videre fortsætter industrieventyret på Fur. Men lad os først kigge på denne helt specielle, næsten naturskabte konstruktion i moler. Bispehuen, eller biskoppens hat, som stedet kaldes, er fritlagt i landskabet. I en efterbehandling af området har man valgt at lade søjlen stå som en geologisk skulptur, hvor man kan se de mange molerlag, der gennem millioner af år er aflejret på stedet. Området er som nævnt meget rigt på fossiler, og det trækker både turister og forskere til. Bo forsyner turisterne med gravredskaber, så de selv kan prøve lykken med at gå på fossiljagt. Man kan sige, at han er fyr og flamme i sin formidling af Furs specielle geologi. Så meget, at han i sin formidling bygger en lille vulkan for at fremme forståelsen af, hvordan moleren på Fur er opstået. Det er selvfølgelig god underholdning for turisterne. Mens turisterne sidder rundt omkring i molergraven og hakker i det, så trækker vi Bo til side. Han kan nemlig fortælle om en helt bestemt egenskab, som moler besidder. Jeg står her med et stykke forstenet moler. Det er lagen, der er her. Så er der vulkansk aske. Det er faktisk præcis det samme, der er i væggen heroppe bag ved os. Og der er det sådan så, at videnskaben kan fortælle os, at det her jordlag, det midler over en utrolig heftig global opvarmning. Så varmt, så der simpelthen ikke er is på polerne. Okay. Og der kan man godt blive nysgerrig efter, hvad er det så, der sætter sådan en ulykke i gang. Ja. Og det er simpelthen undersøiske vulkaner, der sender rå mængder af naturgas og kuldioxid ud. Den samme væg fortæller os så i sammenhængende historie, at den her globale opvarmning, den går simpelthen over. Tingene bliver normale igen. Og der bliver man jo lidt nysgerrig. Hvad er det, der trækker kuldioxid ud af atmosfæren? Det er faktisk præcis det, jeg står med her, nemlig kalksten. Okay. Så et og samme jordlag, der altså midler over en heftig global opvarmning, giver os også løsningen, nemlig at der kan dannes bjergart, og så bliver kuldioxid siddende. Og det sidder godt fast. Det her har siddet her i 55 millioner år. Så det er jo sådan lidt en souvenir, man kan tage med, hvis man vandrer heroppe ved Limfjordens vande. Og så er det her projekt CH, hvor man simpelthen ser, at man kan accelerere det. Skulle det nu gå galt, at vi spilder vores penge, det eneste vi har lavet, det er lækker kalksten, og så har vi brugt dansk vand. Så i betragtning af, hvad man ellers laver, så tænker vi, det er et meget godt bud. Det må man sige. Og hvad tænker du potentialet er i det her? Ja, potentialet er, hvis det her kommer til at virke, så kan man låse i jordlag som det her. Ikke lige det moler, vi ser på, men det, der ligger dybere ned, cirka 50 års CO2-udledning. Wow. Og det er altså, ud over planterne, så kan vi få den anden hånd i sving, nemlig at bjergene, jordarter, kan hjælpe os. Det er jo noget, vi i den grad har brug for, kan man sige, sådan som vi nu lever her på kloden i dag. Det kunne være et lækkert lille bidrag. Det må man sige, ja. Jamen, det er jo enormt spændende, og en helt ny opdagelse går jeg ud fra. Ja, det er Aarhus Universitet, og så Klimafonden i Skive, der lige har som sige, fundet på, hey, skulle vi ikke lige prøve at se, om vi kan få det her til at gå lidt hurtigere? Med den nye viden, vi har fået på det i hovedet, sætter vi igen kurs mod vores oprindelige vandrerute. På vej tilbage hilser vi lige på molermanden her. Han er værd at nævne, fordi statuen markerer kulturarven på Fur og skal minde om det mandskab, der har knoklet med at arbejde i molersgravene.
Vi er hurtigt ude ved kysten igen. Tilbage er cirka en tredjedel af den rute, vi tidligere på dagen bevægede os ud på. På vej ned til stranden møder vi et par lystfiskere. De vil fange ørred. De får lige et knæk og bræk med på vejen. Stedet vi nu skal besøge hedder Rødesten. På billederne er det nemt at se hvorfor. Igen skal vi finde forklaringen på den rustne farve i fortidens vulkanudbrud. Her langs kysten er sandstenen blevet farvet rød via millioner af års iltning af de jernholdige mineraler i sandstenen. Turen langs nordkysten fortsætter, og vi er nu nået frem til de sidste kilometer af vores travetur. Det går op og ned i landskabet på denne del af den nordlige kyststrækning, der byder på en formidabel udsigt over hav og landskab. Den sidste del af strækningen her er jo altså, hvor man også får lidt højdemeter af benene. Men det er virkelig også flot, når man ser de her molærskrænter, der rejser sig langs kysten. Med havtordenbuske. I klinten lige under os finder vi Svenskehulerne. Navnet stammer fra en tid, hvor en lille håndfuld tilfangetagne svenskere under Napoleonskrigene i starten af 1800-tallet kedede sig bravt. De gravede ca. 50 meter dybe huler ind i Solle Klint i et forsøg på at finde kul. I dag er de oprindeligt 50 meter lange minegange kun ca. 5 meter dybe. Tidens tand har fået minegangene til at styrte sammen. Alligevel er hulerne et yndet turistmål. Nu fornemmer jeg altså, at vi er ved at nå en af højdepunkterne på den her tur. Bogstaveligt talt. Prøv lige at komme med. Inden vi igen sætter kursen sydover mod stedet, hvor vi startede, så konstaterer vi, at vi er i området, der udgør den vestligste del af Fur. På nordvestkysten finder vi Store Knuds Hoved, og længere mod sydvest ligger det mest vestlige punkt på Fur, kaldet Lille Knuds Hoved. Wow, prøv lige at se her. Men det er altså ikke fordi, der engang har boet en fyr ved navn Knud i området her på Fur. Ordet Knud stammer fra oldnordisk og betyder blandt andet bakketop eller fremspring i landskabet langs en kyst. Udsigten her ud over Limfjordens vande er kanonflot. Det er ikke blot udsigten ud over havet ved kysten, der er spektakulær. Denne udsigtsplatform er bygget, så man kan få et kig ind i denne flotte slugt. Slugten går vi langs med i retning mod syd, når vi går den sidste del af turen mod vores start- og slutsted. Vi har nu bevæget os ud på den sidste kilometer i dag. Forude ligger stedet, hvor vi startede, nemlig Fur Bryghus. Her agter vi at slutte turen med et værdigt måltid
og en god lokal kold øl. Sikke en helt fantastisk tur, vi har haft her på Fur i dag. Vi er tilbage, hvor vi startede her i morges, og helt tilfældigvis så parkerede vi ved Fur Bryghus. Jeg synes, vi skal gå ind og smage på sagerne. Så er vi kommet indenfor i varmen, og sikke en tur det har været i dag. Jeg må sige, at noget af det, som jeg kommer til at tænke tilbage på, er det enormt varierede landskab, som er her på Fur. Det har været en helt enormt dejlig oplevelse at vandre rundt her. Det er absolut noget, som jeg kan anbefale. Jeg har fået skænket en kold lokal øl, og lige om lidt så vil jeg også glæde mig til at sætte tænderne i noget dejlig Limfjordsmusling. Så Niels, tak for turen, og skål. Vi slutter udsendelsen her med endnu et kig ud over Furs fantastiske landskab.